Hej igen, det er Sandor her. Det kan I se på få minutter, hvad der er sket her, siden jeg har opdateret min Facebook. Det er gået ind og simpelthen lavet om på det, hvad jeg har haft herover. Nu har det simpelthen lavet om på det hele, og det har opsat en person, som har skrevet godt for dem. Min er for 4 dage siden jeg har været inde på Facebook og glædet, det har opdaget, jeg har skrevet om det. Det har været inde på Trustpilot, og det har lavet en helt ny en. Nu kommer jeg over og viser jer, hvad de har lavet om på. Prøv at se her, der har vi herover de samme ting, Trustpilot, der er kun gået få minutter siden jeg har været herinde og hentet den der opdatering, som jeg har vist jer lige før. Det er fuldstændig umuligt, at de kan det så gøres. Det er kun hacker, der kan finde på. Det er dem, jeg snakker om. Det er gratis satellit-tv. Det er ren svindler, hvis de kan gøre det så hurtigt, som de har gjort med mig her og nu. Pas på, venner. I skal passe på. De laver om på reglerne. De svindler og bedrager. Det er uægte folk, som tager pis på folk. Prøv at se her. Det er lige meget, hvad jeg trykker på. Nu kommer der nogen frem, der hedder Christian Madsen. Og det var der ikke før. Før var der mit navn der. Nu er jeg væk. Så er der en, der røger på første side her hos Trustpilot. Og det er dem, der har sat den op. De samme skrivelser, som jeg har her, uden tvivl. Det er de samme mennesker, de samme skrivelser, som de har lavet den her. Jeg kan se kun én ting. Pas på og lad være med at røre med den der program derovre, for de kommer til at fortryde. Og jeg har lagt mærke til igen, at de igen skifter på alt, hvad der røres ved. Det forandrer lovgivningen. Det betyder, at de laver på dansk lovgivning. Jeg har været inde på Facebook og skrevet lidt om det. Mens jeg har været derinde, værsgo, så har de lavet om på den her. Det er utroligt, at de kan gå ind så hurtigt og lave om på den her. Nu er jeg væk fra Trustpilot, men den der John G. Andreas, eller hvad Andrea, han er stadigvæk der, men jeg er væk. Prøv at se, der har du her John G. Andrea, og her er der Christian Madsen. Hello, men hvad er det for noget, der er gang i den der pis? Det er rigtig dygtigt, de svindler her. Derfor det har eksisteret i 4 år. Så kan jeg godt forstå, hvorfor PayPal og hvorfor de andre programmer, de kan ikke opdage den. For de er hurtige, de er knaldhurtige. Men hvis I bliver ved at støtte dem, så eksisterer de. Hvis I ikke støtter dem, så er de færdige. Nu går vi videre. Vi går til lovgivningen. Og for lovgivningen kommer vi så langt, at de bliver fucking fjernet den der kanal her, for der er ingen, der kommer til at købe med i fremtiden. Han er en rigtig god idé, og håber, I lancerer den video videre, fordi det kan ikke være bekendt. Vi lever i 2015, og der er sådan en svindler på markedet. De svindler bedre. I 4 år har de snydt danskere med deres pis her. 4 år langt, mand. Og der er så mange, der har skrevet om det. Jeg har en side her, hvor jeg kan bevise jer. Jeg skal lige hente den side, så I er klar over, hvad jeg taler om. Jeg er ikke ude på at tage jeres penge, jeg er ikke interesseret i, men jeg vil ellers begrænse, at I bliver snydt. Nu kommer den program. Det er en hjemmeside, jeg har fået, og hvem er det, tror I? Det er Fagbladet 3F, som har sat op den her side, og I kan se her, og hvis I lægger mærke til, her er der klage efter klage, klage efter klage, og klage efter klage. Der er kun den ene af de sider, jeg har været inde på. Men nu vil jeg ikke gå ind på alle sammen, men jeg viser jer den her. Det er meget enkelt at se det. Prøv at se her, negativ. Det er igen dem, der har lavet det, fordi de samme skrivelser står der som her. Så er det en af deres. Det er utroligt, at de kan gøre det. Og nu er den her, den er kommet for to timer siden. Det er også gået cirka 2 timer, jeg har gjort mine opdateringer. Og er der Kim her, der har været opdateret den 7. januar. Det er også dem, der har lavet det. Jeg er slet ikke i tvivl om. Fordi du finder ikke andre,
der har lavet opdatering på deres sider. Prøv at se her. Negativ, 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 negativ. Alle de mennesker her, og det er kun toppen af isbjerget. Fordi hvis vi går ind på den side her, og fremhæver alle dem der sider her, så har du rigtig mange. Der er nok mange. I starten har det startet op med 249 kroner. Det er for 4 år siden. Det har svindlet sig til 249 kroner. Så gik de så godt for dem, at de har sat den op på 349 kroner. Og det har været også på 675 kroner. De har forskellige meninger med deres snyd og deres svindel. Bedst på at være venlig og lancere den her video, der ikke mere bliver svindlet på deres vegne. Beskyt hinanden. Vi lever i 2015. I skal ikke lade svindlere og gå rundt og tage pis på os alle sammen. Ha' en rigtig god dag, og jeg håber, I kan se, hvad der er meningen i den der her smart tv, som de siger gratis fjernsyn. Hello, du kan se fjernsyn, men ikke gratis. TV skal ses i fjernsyn, men ikke gratis. Det får I aldrig lov til. Husk det, og nu I skal se, at her koster der 0 i abonnement. Det er deres nye sider, der er lanceret for 2 dage siden. Vær venlig og kig godt på den der, og lad være med at købe den. Hej, ha' det godt, og fortsæt en god dag, og spare godt med penge. Hello, hello, det var Sando.